Arbejdskraft hentes i udlandet. Hvorfor kan vi ikke udnytte de ressourcer, der findes lokalt? Vækst skal styrke bæredygtighed. Det er en af verdensmålene. Den såkaldte restgruppe af borgere, skal vi bare sætte dem over på en pension, sidde og spise ostepops og spille Warcraft. Det får man ikke noget indhold livet af. Det koster så mange penge. Igennem træning og certificeringer, så kan vi løfte dem. Hos os, der er det sådan, at de unge med særlige behov kan jo typisk ikke være på arbejdsmarkedet 37 timer. Så kan jeg heller ikke give dem en almindelig uddannelse. Det må jeg ikke. Men jeg kan certificere dem, og jeg kan specialisere dem. Så hvis jeg ved, hvad mine kunder har behov for, så er det det, jeg arbejder med. Så får man altså en IT-nørd, der vil noget. Lad os forestille dig, at I har en virksomhed med 20 ansatte, eller en afdeling med 20 ansatte, der altid går over og brokker sig over sit lorte computer. Virker det bedst ikke? Nu kraftigt meget. Prøv at genstarte. Og alt det her. Jamen, hvis man har en IT-nørd til stede, så virker det for altid. Og især en, som lever med autisme, for tro mig, de elsker, at alt det bare står og snor.